Bjerghus. Hey, Vibby. Hvad så, Tommerup? Hvad så, Billes Habe? Hvad så, Naomi? Hvad så, den rytmiske? Hej, og velkommen til. Bare kom med. Jeg glæder mig virkelig meget til Vesterdal Festival. Vi er wingman alle drengene. Vi laver virkelig mange damer. Stemningen og sådan at være sammen alle sammen, sådan fællesskabet. Musik og pølser. Dejlig musik og god mad. God stemning. Pølser, det smager godt. Og musik er dejlig, især hvis det er god musik faktisk. Vi har masser af Vesterlop, også til dig. Og hvis du kan finde de to fyre i morgen, så må du tegne på dem og vise dem din kærlighed med en tegning på deres krop. Wow. M U S I K F E S T I V A N Musikfestival!